piss, man. Jeg går lige ud og pisser, mens jeg snakker. What do you mean? What do you mean? The one who fixes it, everything, and this come out from the shower, creams and everything, and the hair. Yeah, why you look at me? Yeah, you and Pitman. You all the time finish the shower and you go straight to the... to the mirror. Yes, for me it's you, the number one. Why it's good, lie? It's good. Because you care about yourself, your skin, your hair. No. I'm not like this. Don't say in front of the camera this one. Okay, so. Victor. Victor. Det kommer skidt fra en spørgkvalf, altså. Ja. Der er ikke så meget at... Victor. Ja. Det er lidt... man gør det på en sjov måde, jo, altså. Det... Ja, der er jo lidt stjernenykker, men det er, ja, på en, det er på en, ja, god en måde. Meget sjov måde, så... Han laver nogle grinerende ting, gør med. Han kan godt lide, at banen står snorlig. Det kan vi andre jo også. Ja, hvis men, ikke lige er men det er jo den her, rigtig. Hvis den lige ryger op. Ui, kigger han noget på banen, ikke? Det er jo den. Ja, Victor. Det vil jeg sige, han... kæmpe primadonna. Bøjle også lidt, ikke? Han er vant til den der Ajax-stil der også. Ja. Med gode, ja, baner. Hvis medspilleren ikke lige er med, ja, på hans tankegang i lige noget spil, så kan man altså godt lige få kastet nogle ord efter sig. Ja. Sådan er det i hvert fald ikke i Ajax, der kommer lidt hurtigere. Så... Ja. Ja, han er... De begge to faktisk, jo. Det er måske noget... Ja, det er noget der. Holde det er til skole. Der er mange om budet. Vi kan fritage os selv igen. Kan du godt gå fri af den? Sagtens. Okay. Sagtens. Ja. Ja. Okay. Ja. Jeg tror, du er blevet nævnt nogle gange. Peters. Den kunne du også godt hive ind, ja. Det er rigtigt, ja. Det er Peters. Det er det jo. Ja. Ja, ja, det er det. Der er nogle stykker. Nej, stop, stop. Lad nu være. Med hvad? Det vil jeg gerne have, du uddyber så. Du må kunne bakke din påstand op. Ja, det er selvfølgelig rigtigt, men der, jeg ved det ikke. Du synes bare, jeg er en primadonna. Nej, men der er sådan lidt... Sådan hvad? Nej, det er ikke noget ondt eller noget, men... Lad være med at... Der er ikke noget gennem i dine bukser. Bare kig på mig, når du, ja, snakker. Okay, nu kommer det. Ja, kom med det. Sandheds team. Ja. Mm. For eksempel, hvis Anders han siger noget, så kunne godt lidt hurtigt blive en primadonna. Altså, du mener, jeg bliver sur over på Anders eller noget? Ja. Det er fordi mig og Anders, vi har sådan en ting kørende. Ja. Men du lægger også mærke til, at han bliver sur på mig rigtig hurtigt. Ja. Ja. Men det er okay, men det er det, du har lagt mærke til. Det er ordentligt. Jeg tager den til mig. Victor, of course. He will be the biggest one. And Boyle just after. They've played in Ajax, so they think they know everything about football. And they played with, they have had the coach Frank de Boer. They talked about him all the time. And so the Ajax players, they are definitely the most prima donnas, I would say. Yeah. But Victor needs a little bit of attention. He always say, when I was in Sankt-Katerin, Ajax. I have played with in Ajax. Yeah. But then you ask him, Bolly was on the second team in Ajax. He was the captain of the second team, imagine that. It's very nice. Yeah. Men det er også sådan, for eksempel dig og Pete, I har også det der sådan lidt. Sådan pingpong eller noget? Ja, sådan lidt brugge primadonna. Okay. Jeg lytter til, hvad du siger, og så tager jeg det til mig. Jamen, det er ikke nogen kritik. Hvad er det så? Det er slet ikke nogen kritik. Hvad fanden er det så? En kompliment? Nej, men det er bare sådan... Det er da ikke noget galt i. Du siger, det er en ting, I har. Jeg prøver bare at forstå det. Jamen, det er ordentligt. Mindre brok. Mere positivt sind. Ja, der er lidt en gang imellem nogle brok i hovedet. Men det er der. Ja. Jeg vil jo ikke nævne, mig selv. Nej. Du spørger jo heller ikke, hvem der er Superligaens med afstand bedste spillere. Jeg kan ikke nævne mig selv i nogen sammenhæng. Altså, jeg nævner andre. Jeg tænker på andre. Kan du ikke bare lade den ligge med Peter og så sige, okay, så er vi videre. Nu skal vi høre på alt muligt. Hold kæft, mand. Du kan ikke nævne dig selv i nogen sammenhæng. Jeg har nævnt ham. Okay, så videre. Altså ikke som Superliga, men som primadonnaen. Mm.
godt lide at skille sig ud. Jeg kan godt lide at sådan... Der skal ske noget kontroversielt, og det skal helst være med sådan lidt... Altså sådan lidt jeg kan ikke forklare det, uden det lyder sådan dårligt. Altså, det er ikke. Det er jo bare... Altså, jeg elsker Victor. Det er slet ikke det. Du sagde lige, det var dårligt at være prima donna til mig. Jamen... Ja, det er ikke, ikke hans bedste egenskab. Nej, altså. Jeg prøver bare at forstå det. Du vidste ikke engang, hvad prima donna var. Jeg prøver bare at forstå det nu. Det er jo det, vi kalder for Victor Fischer-effekten. Den der smagte han lidt på sig selv. Det kan han godt lide. Det image, han... Han gjorde det rigtig godt, skal vi sige, men ja. Han smagte også på sig selv. Det er en del af ham. Ja, det han skal er... lige have tungen lidt på sin egen sovs.